tror jeg, jeg er ved at være færdig med hende her. Nu får hun lige lov til at tørre rigtigt, fordi jeg ved ikke helt præcis om... nogle gange så kan det være rigtig godt at lade et maleri stå, fordi når farverne, selvom de umiddelbart virker tørre, så er det som om de skal først lige sætte sig, eller lægge sig, eller hvordan man nu vil, men nogle gange så kan det være godt lige at lade det stå til næste dag. Det bliver jeg nok lige nødt til. Men ellers så er størrelsen på det her maleri jo forholdsvis stort. Altså det er 1,20 m gange 80 cm. Det er på højkant, og det fungerer oftest bedst på mig at male på den her måde. Det er et lidt større maleri, men jeg tror, at jeg lader hende lige hvile lidt, og så ser vi, hvad det sker fremadrettet, eller om jeg bare lader hende stå. Men det kan I jo kommentere på, hvis I synes, I tænker, der mangler noget, eller der er et sted, der er for meget, så vil jeg gerne kommentere på det. Det vil være meget fint. Så nu tror jeg, jeg fortsætter med nogle af mine andre malerier, og så ses vi en anden gang.